En af de ting, som folk er vilde med, når de kommer herude på Uldbækgård, det er at blive spået i runer. Og vi har gjort det lidt mere moderne ved, at nu bruger vi kort med forskellige billeder, der har forskellige meninger og vinkler på, hvordan verden egentlig er. Og det, der er spændende ved at blive spået med runer, i modsætning til mange andre ting, det er, at hvis jeg for eksempel laver 3 kort, det ene med fortid, det andet med nutid og det sidste med fremtid, og jeg så for eksempel kigger på mit kort, der viser noget om fremtiden, så er jeg ikke bundet af det. Det er simpelthen mere en advarsel om, hvis det er negativt, at jeg er lige nogle ting, jeg skal overveje, inden jeg går videre med alle de planer, jeg har. Så det er egentlig bare en advarsel til mig, hvis jeg ikke lige helt har tænkt på alle de ting, der kan være i forbindelse med det, jeg er i gang med her i fremtiden. Den måde, man spår med runer på, det er, at man tager kortene, blander med venstre hånd, og den her gang vil jeg egentlig bare kun tage et kort, fordi lige se, hvordan fremtiden bliver. Så stiller jeg den et spørgsmål. Får jeg en god fremtid? Så jeg tager med venstre hånd, så tager jeg et kort, og jeg skal være sikker på, at hvis det vender med hovedet forkert eller op og nedad, så er det negativt, og hvis det vender opad, så er det positivt. Så jeg vender det lige en gang. Okay, det var egentlig rart. Det var så et positivt kort. Så skal jeg lige se, hvad det egentlig indebærer. Og der skal jeg jo lige slå op i denne her bog lige og finde ud af, hvad nummer 11 rune i alfabetet, den egentlig lige står for. Og det er jo egentlig ikke så dårligt. Den står for høst, en god sæson, at man afslutter ting, og det er frugtbart, og der er harmoni, og det er den rigtige tid, og det er simpelthen også bare, hvor jorden og himlen samles, fordi så må det jo egentlig sige, at jeg er på rette vej. Hvis du har lyst til at finde ud af, hvor du er, så tag og kig herude på Uldbækgård, så prøver vi lige at se, hvordan dine runer de reagerer på dit spørgsmål.